Goddag her. Velkommen til dagens video. Tak. Og endnu en gang velkommen her tilbage til kanalen. Goddag alle sammen. Velkommen til dagens video. Og endnu en gang velkommen her tilbage til kanalen. I dag der starter vi op i fitness. Vi har en video-fotoshoot. I dag med Brian, en fuld dag, hvor at, i dag der skal vi bare have skudt en masse billeder til Instagram, lavet nogle små lækre clips, sådan så der bliver lagt en masse i fotobanken til Brians kanaler. Fordi at, som I måske ved, så Brian han har jo to ret store Instagram-kanaler også, som skal holdes ved lige. Og det er jo det her influencer. Det lyder så... Det er jo det her social media game. Man skal holde sine ting ved lige, man skal blive ved med at være nytænkende, og man skal blive ved med at komme noget lækker content, sådan så dem, der følger med, de altid på en eller anden måde får et eller andet. Så det er det, vi laver i dag, og tænker bare, at vi skal komme i gang. Træning. Og sådan noget der. Nu skal vi lige op og vende op hos Brian, fordi at vi skal videre over i Hafnirhallen, men inden da så skal vi bare lige have en lille bitte smule at spise. Det er vigtigt, når man har trænet, at få tanket lidt benzin til motoren. Ikke sandt? Så skal vi over og øve lidt spark, eller Brian skal. Vi skal have taget en masse billeder, som sagt. Så Hafnirhallen, der står den på fodbold, masser af tricks, spark, øvelse til venstreskøjten og alt muligt lækkert. Lad os komme derop af. Så kommer vi ud i Hafnirhallen. Den er lejet i 2 timer, hvor der bare skal trænes og laves alt muligt lækkert. Men først skal der lige skifte sutter. Så skal jeg også prøve, om ikke jeg kan lege lidt med noget basketball måske. Brian, kan du forklare, hvad er det, du er i gang med lige nu? Jamen lige nu er jeg i gang med at hoppe efter basekurven. Det vil sige, at jeg vil gerne kunne hoppe højere og højere. Jeg er ikke så højt op, som jeg gerne vil lige nu, men forhåbentlig om nogle måneder, så kommer vi endnu højere op, og måske kan smide en basketball eller fodbold ned i kurven. I kan lige få lov til at se et forsøg her, så jeg kan se, hvor højt jeg kan hoppe nu. Lad os se det. Ja, ja. Halv LeBron. Vi filmede lige før, hvor Brian han var så noget højere op, men det ser rigtig, rigtig godt ud. Han er sgu varm i dag, ham med Brise 11 der. Både op i fitness og også her. Så I kan glæde jer rigtig, rigtig meget til det, vi er i gang med her. Det er altså noget af en større serie, kan vi godt kalde det. Eller serie. Men det er i hvert fald noget af en, hvad kan man sige, noget af et større projekt. Så det kan I glæde jer rigtig, rigtig meget til. Jeg går bare rundt og hygger mig lidt. Når Brian han skal bruge mig, så kalder han mig lige over. Eller så render jeg bare rundt og skyder lidt basket og lidt. Så ja, hvad kan jeg sige? Det er lækkert. Vi kører videre med shootet her. Nu skal det store kamera findes frem. Vi skal tage lidt billeder, og der vil jeg faktisk lige vise jer noget her. Sætter mig lige her. Og det er nemlig, at vi vinkler det lige lidt her. Det er nemlig, at her på kameraet her, der kan man sætte en setting her, der hedder High Plus. Der er også Low, og det er Continuous Shooting hedder det. Og det er, at den tager flere billeder ad gangen. Og det på det her 6500, det er, at det kan tage 11 billeder i sekundet. Så når den er på High Plus, så kan I høre det her, så siger det sådan her. Og der er altså smæk på. Så nu skal der tages lidt billeder, og jeg tænker lige at køre en lille billedserie herude fra hallen, så I kan se nogle af de billeder, jeg har fået fanget i dag. Kommer her.
Og så drenge røv. Hvad laver I? Ej, kom med på video der. Det gør I da. Max, jeg har en... Max. Ja, det er jo ikke, det er jo ikke footage, det er jo ikke footage kanal det her. Det er bare mig jo. Ja, yeah, det er bare mig. Ikke lade os med. Hvad så, hvad laver I? Nå, selvom jeg godt ved, at de små drenge, de står og venter på Brise derude, så er det alligevel meget sjovt lige at gå ud og sige hej. Hør, hvad de laver, og de er så på noget fodboldskole, de har jo ferie den her uge her. Og så, så var der faktisk også nogle af dem, der godt vidste, hvem jeg var. Så det synes jeg var meget skægt. Ikke fordi det er sådan, wow, I'm famous-agtigt, men det er bare meget skægt, at det her med at møde nogle af dem, som ser med, og få nogle ansigter på nogle af dem. Man ved jo godt, man får visninger, man ved jo godt, man har subscribers og sådan nogle ting, men at få rigtige ansigter på dem, der sidder og ser med på ens video engang, det er meget sundt, fordi så bliver man lige mindet om, at man laver det til nogen, og hvem man rent faktisk laver det til. Så det er super fedt og dejligt at møde jer derude, så hvis I ser mig på et eller andet tidspunkt og tænker, hey, det kunne da være meget sjovt lige at sige hej, så er I altid meget velkommen. Så det skal I bare gøre. Men nu er vi ved at være færdige her i Hafnirhallen. Prøv at se ham her. En slagen mand. En slagen mand, vi har med at gøre. Og hvad gør du så nu? Du er svag. Ej, vi er ved at være færdige herude i Hafnirhallen, så jeg tænker bare, at vi drejer videre. Så er vi kommet hjem, og vi har fået et lille glas Pepsi Max. Der bliver tjekket lidt mails. Det skal jo også til på sådan en dag her, hvor der ellers bliver filmet. Så er der Mr. Sixpack om i baggrunden her. Vi skal ud og skyde nogle billeder nu, hvor både bolden skal med, og så det bliver sådan lidt mere photoshoot-agtigt nu. Nu har det både været træning og sådan nogle ting, der Brise, han fokuserer jo ret meget på lige for tiden, som jeg snakker om, at få lært lidt, få forbedret sig selv, sin venstre skøjte og alt muligt andet. Så det har været, altså Hafnirhallen, vi lige har været i, det har faktisk været rigtig, rigtig meget for at få trænet. Så det var fedt lige at se sådan en træningssession også, og der blev gået til stålet i alle 120 minutter, vil jeg sige. Han er træt til sidst, som I også kunne se fra min lille optagelse. Nu der skal vi lige tjekke lidt forskellige ting på YouTube, og bare lige hvile fødderne en lille smule. Vi har været på benene helt for 7:20 i morges i fitness, så nu skal vi bare lige slappe lidt af, og så skal vi ud, og så bliver det mere photoshoot-agtigt. Så det kan jeg glæde jer til at se. Det er blevet aften samme dag. Jeg har lige hoppet nogle lidt mere bekvemmelige bukser. Så jeg har siddet og redigeret noget af den her vlog her, og også redigeret alle de her billeder her til Brian. Det var jo ligesom meningen med det her shoot her. Og så vil jeg bare lige nævne to ting. Den ene det er, at hvis du godt kunne tænke dig at se, hvordan jeg redigerer mine billeder, hvordan jeg har redigeret de her billeder her for Brian, de konkrete, du lige har set i videoen, så kan du eventuelt skrive en kommentar nedenfor. Du kan nemlig overveje at lave en video, hvor jeg viser dig i Lightroom, hvordan jeg redigerer. Men jeg har faktisk allerede lavet en lignende video, den ligger jeg heroppe i kortet, hvor jeg viser dig præcis, hvordan jeg redigerer. Det er godt nok et landskabsbillede med, hvordan jeg redigerer mine billeder i Lightroom. Adobe Lightroom hedder det. Hvis ikke du har Lightroom eller andet, så lærer du måske alligevel noget, fordi at det, man lærer lidt omkring, hvordan man sådan skruer på de forskellige ting. Lys, skygger, farve og meget andet. Og det kan man gøre i rigtig, rigtig mange programmer, ikke kun i Adobe Lightroom. Jeg vil lige, det fik jeg jo ikke mulighed for, da jeg unboxede den her. Så nu vil jeg lige vise jer, eller fortælle jer lidt omkring, hvordan den fungerer, den her. Eller ikke snakke om, hvordan den fungerer. Det gjorde jeg jo egentlig rimelig meget i unboxing. Det er jo mikrofonen, nu har jeg smidt det her lille popfilter på her. Men det, jeg gerne lige vil vise jer, eller lave en test af, det er, at I kan høre lyden her. Det der er det negative ved det her, det er, at det er svært at se skærmen. Man skal jo kigge på de her barer her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Prøv lige at kigge. Men man skal kunne se de her barer helst, fordi det skal op og ramme omkring minus 12, når man optager, og så i postproduktion, altså i redigeringen, der kan man selv skrue op og ned for lyden, men man må helst ikke have lyden, når man optager den alt for højt, fordi så smadrer man lyden, og det kan man ikke gøre noget ved i postproduktion eller i redigeringen. Jeg ligner en eller anden sanger eller et eller andet. Men nu prøver jeg lige at skifte over til lyden på den her mikrofon. Sådan der, nu hører I lyden fra mikrofonen her, og den er meget følsom, men jeg synes faktisk, at den er rigtig, rigtig sprød. Det ligger med det her popfilter her, og jeg har faktisk fundet ud af, at måden, du kan ikke direkte se de der niveauer der på skærmen, men du kan lige lave sådan en testdag, ligesom når jeg snakker nu her, og så kigger du så der på skærmen, og så kan du se, hvor den har slået hen, og så kan du starte din optagelse. Så det her lyder forhåbentlig ret lækkert. Jeg vil være træt i hovedet, kan jeg mærke. Det har været en lang dag. Jeg håber, at I har kunne lide at se med. Jeg slukker lige for den her igen.
Men jeg håber, I kunne lide at se med i dagens video. Smæk videoen et like, hvis I godt kan lide den her type videoer, hvor jeg er ude og viser jer lidt omkring det her med at arbejde sammen med Brian, hvor vi laver de forskellige ting, hvad det indebærer at arbejde for ham. Og så kan jeg jo love jer, at I kommer med allerede næste uge på tur igen. Vi skal ud og rejse. Så smid lige en kommentar nedenfor. Smid en kommentar nedenfor og gæt på det sted, hvor vi rejser hen. Jeg kan fortælle jer, at vi har 2 rejser mere i februar. En på tirsdag og en senere på måneden. Så du kan eventuelt gætte på begge steder, hvor du tror, vi skal hen. Giv videoen et like, som sagt, hvis du synes, det er fedt at følge med. Og hvis du kunne tænke dig at følge med, så ram lige abonner-knappen, når du er på vej at smide en kommentar. Det kunne være mega fedt. Husk at ramme klokken. Vi rammer snart 5.500 her på kanalen, og jeg er bare mega taknemmelig for al jeres støtte. Tusind tak, fordi du kiggede med i dag, og til vi ses igen næste gang. Ha' det rigtig godt.